Sidst på eftermiddagen returnerede dronningen og prinsgemalen til Dannebrog, hvor tusinder af mennesker igen var mødt op for at følge afslutningen på den helt igennem smukke dag. Først på aftenen ankom gæsterne til Regentsparrets toupé. Gæsterne var et lille udsnit af nøglepersonerne fra dagens besøg rundt i kommunen. Selskabet hyggede sig ombord i to dejlige timer, inden kongeskibet måtte tage afsted for at sætte kurs mod morgendagens besøg på Livø. Tilstrømningen af mennesker tiltog hele aftenen, og da Dannebrog lagde fra kaj, var hele havneområdet fyldt med tilskuere, og blandt andet stod mere end 200 FDF-spejdere med fakler i hele indsejlingen. Det var en smuk afslutning på en fantastisk dag i Hvide Sande. Vi talte efterfølgende med havnedirektør Sten Davidsen. Det har været helt fantastisk. Det har været en forrygende afslutning på en forrygende dag. Vi har haft vejret med os, og vi har haft så ufattelig stor opmærksomhed. Og det her, det er kronen på værket for os. Det er samtidig markeringen på nye tider for Hvide Sande Havn. Efter vi har gennemført en udbygning af havnen og fået større vanddybt og mere kajplads, og er klar til helt nye forretningsområder ud over fiskeriet, som vi selvfølgelig fortsætter med, så er det her markeringen af en ny epoke, og dagen har ikke kunne være bedre end i dag. Det har været helt fantastisk.